Gustav? Kan du sige farfar? Papa. Kan du sige farmor? Farmor. Kan du sige mormor? Mor. Kan du sige morfar? Nej. Kan du sige farfar? Papa. Kan du sige farmor? Farmor. Kan du sige mormor? Mormor. Kan du sige morfar? Ja. Hvorfor kan du ikke sige morfar? Kan du ikke sige det? Nej. Kan du sige farfar? Farfar. Kan du sige farmor? Farmor. Kan du sige mormor? Mormor. Kan du sige morfar? Ja. Du ser, hvor slem du er. Ja. Det har. Hvem ringer du til? Det er mig, mormor. Ringer du til mormor? Ja.